Jamen, jeg er ved gerningsstedet nu. Svenskerne er her allerede. Jamen, jeg ved det ikke, Kenneth. Jeg kan høre dem ad. Hvem er efterforskningsleder her? Efterforskningsledere. Det er jeg. Carola Særlander, Skånes Poliskreds. Det siger jeg lige til den danske politidirektør. Det er en eller anden kælling. Ses, Kenneth. John Thorsten Eriksen, Københavns Politi. Hej. Så der har vi offeret, ja. Og jeg kunne forstå, at der var et vidne, der havde set gerningsmanden flygte. Gerningspersonen. Gerningspersonen? Bare nu stopper I sgu det svenskerpis der. På dansk, der hedder det en gerningsmand. Det er bare sådan ordet er. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det er lige meget om det er Hilde Haik, der har gjort det. Hilde Haik. Forstår ni? Hvordan skal jeg forklare? Lille Babs. Hvad ved vi om gerningsmanden MK? Den misstænkte personen beskrives som en människa. Og? Er det det? Er det det, du har? Ikke noget hårfarve, hudfarve, noget etnicitet? Du kan ikke koble en mördare til en hel etnisk grupp. Det går ikke. Det er måske meget fint at vide, om vi leder efter en hvid, fedladet mand fra whiskybæltet eller en mørklød Malmø-gangster. Bare... Vi har ingen gangster til Malmø. Nej, det har I ikke. Nej. Ikke så længe I sidder på jeres flade røv oppe i Stockholm og læser jeres gennemcensurerede aviser, skrevet af nogle pussy-whip-feminiserede, MeToo-agtige, kastrerede journalister, der ikke tør kalde en spade for en spade eller en asylansøger for en storkriminel narkogangster. Er du færdig? Det er da lidt mærkeligt, synes du ikke, at der bliver skudt flere mennesker her i Malmø på en helt almindelig hverdag, end der gør på et år i Mogadishu? Det kan da ikke kun være fordi, at der ligesom er tilbud på shotboller i IKEA. Det må da også have noget med tonen i debatten at gøre, ikke? Du skal ikke kigge på mig på den måde der. Jeg er sgu den eneste, der er lidt løsningsorienteret i forhold til at finde det svin, der har skudt hende. Hen. Hen? Vi er interesserede i at fange hen, som har slået ihjel hen. Ej, nu stopper du kraften. Jeg kan til nød gå med til, at gerningshænden ligesom kan være en hvilken som helst manager. Men at offeret er en kvinde, det er jo bare fakta, ikke? Altså, det kan du jo se. Det er en kvinde. Du kan se, det er bryster, ikke? Tutter. Hvad kalder I det? Bryster. Åh, for satan. Jamen, må man ikke sige bryster længere? Nej, det får man ikke en lidt svensk lok. Hvad for helvede? Det er en svensk lok.